Altså, det kan godt være, det er bare mig, men er det ikke sådan common courtesy lige at sige til, hvis ikke man møder op? Sikkert. Hvad ved der ikke her? Jeg kender hende jo ikke. Men sådan, jeg synes bare, det er fucking weird. Ja. Ja, og når man snakker om fucking weird, hvor fuck blev du af i går? Nej. Ja, vi ledte efter dig. Vi kunne ikke finde dig. Det ved jeg, det kan jeg sgu ikke huske. Jeg var rimelig væk i går, skal vi helt ærlig. Hvad er det, jeg leder efter igen? Et armbånd. Et armbånd. Hvis armbånd. Det er lige meget. En pige? Det kommer ikke ret ud. Okay. Secret. Cool. Har du fundet det nu? Det skulle gerne være et andet sted. Et eller andet sted. Altså, fuck dig. Jeg skulle ingen idé. Noget som helst. Vent. Fandt det? Hvad synes du om det? Ikke smukt? Hvorfor er det... Hvad? Tror du, det er blod? Er det ikke okay, eller? Okay. Ved du hvad? Ja, for at svare på de spørgsmål. Det tilhører en pige. Vi kom sgu op og skændes. Så hun havde sgu ikke lige tid til at komme til festen. Desværre.